Jeg har en super fed fredagsworkout klar til i dag, hvor I gerne vil have fat i en vægt. Det kan være en kettlebell, hvis I har det, eller en almindelig håndvægt, eller en vandflaske, eller hvad I nu har derhjemme. Jeg starter timeren, og vi starter med en superwoman push-up. Så om 1 sekund, så vi kommer ned i push-up, at det vi kommer op, løfter vi modsat arm og ben, placerer hænder og fødder i gulvet igen, tager en ny push-up og fortsætter. I skal have placeret jeres hænder cirka lige ned under jeres skulder, så for I har en ret og lige kropslinje, og hvis det bliver for hårdt, så kommer I selvfølgelig ned på knæene her. Så for at skubbe hofterne godt ud, kom ned, tag en push-up og kom op, hvis I kan det, og løft modsat arm og ben. Igen kom ned på knæene, tag en ny push-up, og hvis det er for svært at holde balancen heroppe på tæerne, så bare bliv hernede og have knæet i gulvet og løft modsat arm og ben på den her måde. Bare så sørg for, lige meget hvad for en udgave du laver, og have en helt lille kropslinje. Spænd godt op i maven. Godt. Så har vi en one-arm clean press, hvor vi skal bruge vores vægt. Så den skal sådan her ud. Pres op. Skift side, så hiv den op over skulderen. Kom ned i en squat. Pres op igen. Igen ned til skulderen. Roter ind. Sæt den på gulvet. Skift hånd. Op til skulderen. Pres op. Ned. Se på siden. Så vi kommer helt ned i squat her. Så vi gør det med at have vægten på hælene. Og vi vil lave sådan eksplosiv, hvor I hiver op med albuen først. Så vi hiver albuen, kommer op her. Skulderen kommer ned igen. Presser op. Jeg bruger et 8 kilos vægt her, som passer rimelig godt til mig. Det kan godt være en lille smule tungere måske. Men I kan også sagtens klare det med vægte, vandvægte. Godt. Så har vi shoulder push-ups. Så kom ned på alle 4 for enden om vejret. Og så dykker vi lige ned. Vi kigger tilbage mellem vores fødder. Vi har en bred afstand, så forfra ser det sådan her ud. Hvor vi dykker ned, så vi laver lige cirka sådan 90 grader her i albuerne, der peger ud til hver sin side. Kommer ned. Dykker lige ned med hovedet. Sådan, så det ikke er sådan en her, hvor vi kommer ned på brystet. For det kommer her brystet, vi går i skulder. Så helt op på tæerne, hvis I kan det. Dyk lige ned med hovedet. Bare tag så mange I kan. Hold et pause, hvis I har brug for det et par sekunder. Ryst armene ud. Ellers fortsæt. Jeg ved, at det er en hård øvelse, men den er rigtig god og rigtig effektiv. 4 sekunder. Godt. Så skal vi ned her i planken. Og med sådan step-outs. Så vi kommer ned og lægger med albuerne placeret cirka lige ned på skuldrene. I planken har vi strukket helt ud. Tager skridt ud til siden. Skiftevis ved hvert ben. Pas på, at jeres ende ligger for højt oppe, eller I hænger hernede og svejer. Kom op og vær vandret, spænd godt op i hele kroppen. Og slap af i nakken. Kig lige ned. Spænd godt op i maven. Hvis det er for hårdt at tage de her skridt ud til siden, så bliver I her. Hvis det er for hårdt at stå hernede, så kom op på strakte arme. Det er bare lidt hårdt for håndledene, men det går ikke lige så meget i maven på samme måde som den anden. Så jeg ved godt, den er meget fokuseret på vores overkrop i dag, vores workout. Men vi skal lige have testet det igennem inden weekenden. Godt, første runde her. Så laver vi superwoman push-up igen. Godt. Vi ser hænderne lige ned under skuldrene, sammen med fødderne. Push-up, løft modsatte arm og fod. Push-up,
og løft. I kan også gøre det lidt lettere ved at have mellemrum mellem jeres fødder. Tag en push-up, løft, eller igen, kom ned på knæene, tag hofterne ud. I det man laver de her push-up på knæene, der har man tit tendens til at lave sådan en her, hvor man knækker i hoften. Så virkelig pres frem, løft modsatte arm og ben. Husk bare at fortsætte jeres eget tempo derude, mens jeg forklarer. Det er bare så I har alle muligheder klar, i stedet for at holde en pause. Kom så. Godt. Shoulder push-up. Tilbage lige i skuldrene. Når vi har lavet den, er vi over halvvejs i vores workout. Så kom op på tæerne. Bevæg den frem forover på jeres hænder. Kom direkte ned i shoulder push-upen. I kan også vælge at få vægten sådan her tilbage, så I får halen i gulvet. Eventuelt bøje lidt i knæene, hvis I har brug for det. Og så lave dem her på stedet, så I har mere vægt på jeres fødder og fjerner vægten fra jeres arme. Hvis I synes, det er for let det her med at komme op på tæerne i helt hardcore, så kan I bare sætte jeres fødder op på en stol eller en sofa, hvad I nu har. Se forfra. Der er kun 10 sekunder igen. Så cirka 90 grader i albuerne. I kan mærke det rigtig godt i skuldrene. Og ved I hvad, jeg byttede faktisk lige om på shoulder push-up og en one arm clean and press, men det er helt fint. De går begge to lige i skuldrene. Så igen, op til skulderen, op over hovedet, ned igen, skift arm. Spænd godt med maven og brug virkelig den her eksplosivitet til at få jeres vægt op, så I virkelig bruger ballerne rigtig meget, så I kommer op med hofterne, svinger barnet op i luften. Igen, pas på det her med, at jeres knæ ikke kommer ud over, men de bliver bag jeres tær. 15 sekunder igen. Spænd godt af med maven. Bare juster den alt efter, hvad for en vægt I har. Hvis det bliver for hårdt, så tag en lettere vægt. Sidste gang. Pres lige den op. Godt. Ned i en planke. Drik noget vand. Godt. Den hårdeste er nede her på albuerne. Du vil virkelig få spændt godt op i vores kerne. Tag et skridt ud. Kom ind. Spænd godt op. Slap af i nakken. Hold enden så godt ned, som I overhovedet kan. Jeg ved godt, det er lidt sværere, når det er, man også skal bevæge benene ud til hver sin side. Kan vi godt vippe lidt op, det er også okay. Bare I virkelig fokuserer på det, og kan mærke det her spænd i maven. Jeg kan faktisk mærke det i hele kroppen. Det er virkelig en god full body øvelse, den her planke. Nu vil bare tilføje lidt ekstra udfordring på. Og husk, I kan komme op. Ja. Stræk de arme og lave dem på samme måde. Godt. Superwoman push-up igen. Jeg ved, det er hårdt i armene. Hold nu bare med derude. Jeg kommer også til at lave på knæene, hvis det kommer til at være for hårdt. Men vi starter lige med at tage det hårdeste først. Løft. Modsat arm. Spænd op i maven. Ikke lige det sidste. Jeg ved, push-ups er hårde, men det er simpelthen en af de bedste øvelser, man kan lave. Fordi man spænder op i hele kroppen, uanset om du laver dem på knæene eller på tæerne. Bare spænd godt op i ballerne. Løft, modsat arm og ben. Ned. Løft. Godt, kom op igen. Løft. Spænd godt op i ballerne, så det I løfter. Kom så. Godt. One arm clean and press. Så fat i jeres vægt. Og vi kører. Så. Op til skulderen. Kom ned. Pres op. Vi får nogle rigtig
ømme arme og skuldre her i weekenden. Det bliver super godt. Vi træner der for lidt. Men vi træner også underkroppen, benene. Men vi lægger nok ikke så meget mærke til det, fordi vi virkelig kan mærke, hvor hårdt det er i vores skuldre, arme og mave. Kom så. Sidste gang. 10 sekunder igen. Se fra siden. Og kom ned. Hiv den op. Og pres op. Skift arm. Godt. Shoulder push-ups. Så kom forover. Helt frem på tæerne. Dyk lige ned med hovedet. Husk, det er hovedet, der skal ned, og I skal kigge tilbage. Og det er ikke brystet, I skal ikke kigge frem ned i måtten. Kig lige tilbage mellem fødderne. Hav vægten frem på tæerne. Hvis det bliver hårdt, kom tilbage på hælene. Eventuelt bøj lidt i benene, hvis det gør for ondt at stå med strakte ben her. Eller sæt fødderne op på en sofa eller et andet, der er højere end gulvet. Kom så, sidste gang. 7 sekunder. Godt. Ned i planken. Og så er vi færdige. Starter i den hårde. Få enden ned, sørg lige for at I ligger rigtig herinde, kommer ud og tager skridt med fødderne. Og ud herfra. Og vi vil blive ved med den her. I kan mærke de mavemuskler, jeg aktiverer her. Men vi bliver ved med at holde spændt, når I tager skridt ud til siden. Prøv virkelig at holde enden stille. Gør det kontrolleret. Gør det rigtigt. Det får I bare mere ud af, end hvis I snyder lidt og gør det hurtigere. Så hælder så tempoet ned. Og gør det ordentligt. Godt mærke det her skuldrene. Tænk på noget andet. Tænk på, hvad I skal lave i weekenden. Som altid, så vil vi rigtig gerne høre, hvad I skal lave i weekenden. Og det kan I jo altid gøre ved at smide en kommentar inde under vores dagens Facebook-billede eller video, som vi har lagt op i dag. Og så kan vi også få noget inspiration til, hvad vi kan lave, og hvad alle de andre seje nordic-killer derude kan lave et aktivt tiltag her i weekenden. Men i hvert fald, tusind tak for at I træner med i dag. Det er super fedt, og det er motiverende at høre om jeres fremgang, så endelig skriv, hvordan det går derude.